Altså, hvordan bliver man engageret på en film, og hvordan bliver man engageret på et teater? Jamen, det er jo sådan det er ligesom, hvad skal man sige, det tidspunkt, hvor man har fået jobbet, det strækker sig over nærmest, altså det kan nærmest strække sig over 2 år, hvor man jo starter et projekt op, måske taler med en producent, eller har en idé, taler med nogen, eller nogen kommer med et manuskript til en, man læser det, man taler, man det er ligesom en lang proces, hvor man overvejer, om det her skal laves, og man begynder at arbejde på det, og måske får man penge til at skrive manuskriptet, eller skrive på ideen, og jeg havde det sådan, jeg vidste ikke, hvornår der går på det her. Jeg synes, det må være vildt opslidende, kun at være filminstruktør. Jeg er kunsttør og lovlig teaterinstruktør, så jeg har jo et fast arbejde, kan man næsten sige, selvom jeg er freelance, så ved jeg på teateret, at der får jeg en opringning, vil du lave det her stykke, eller vil du komme ind i en samtale med chefen, og så finde ud af, hvilket stykke du skal lave i 2013 til november måned. Eller altså 2 år frem i tiden? 5 år kan det være, på de store scener kan det være helt op til 5 år fremme. Men det er, man ved jo ikke, om man er gået i graven, inden at man skal lave det her stykke arbejde, for det er nogle gange altså ret til. Men jeg ved samtidig gengæld, at i 2013, der ved jeg 2 måneder op imod den 13. november, der kan jeg ingenting, der er på arbejde. Og det er der selvfølgelig også en tryghed i. Og på film er det der underlige venten, og man ved ikke hvornår. Og så på et tidspunkt, så går man jo på optagelser. Jamen du har reserveret jo, at det ikke film ikke bliver til noget. Ja, det kan jeg blive stadig. Og så er du arbejdsløs. Ja, det. Og det synes jeg virker vanvittigt, altså. Jamen, jeg tror ikke, hvordan jeg kan klare det med nerverne, altså. Bliver det altid til noget? Ja. Altså film bliver til altid til noget? Ja, det gør det. Så den store forskel på film og teater, det er, at du, at det, på teater, der ved du, at på, altså over i 2013 kommer der x antal 100.000 kroner. Ja, og det holder på dato. Og det holder på dato. De har lagt deres program. Det er utænkeligt, at det ændrer sig. Altså skal der ske sådan noget med, at der er en, der falder død om, og det kan jo ske. Men hvordan er det så færdigt, når du starter på arbejde? Du må regne med, det er jo rigtig, rigtig tit tekster, der er skrevet. Det er jo det, der er forskel. Det er jo ikke, altså den store forskel er på film, at det er jo noget, man opfinder fra grunden. Og på teater, der bygger det hele på tekster, der er skrevet. Og så er der også som regel en gren af teaters repertoire, der er nyskrevet dramatik, men altså, der vil være hoveddelen af det, vil være skrevne tekster, klassikere og måske købestykker fra udlandet. Så prøv lige at vende tilbage, så får du nogle penge. Mm. Du snakker om penge, det er lige... Jamen, det er bare forskellen på, at begge steder, det ene sted for ligesom trækket op, der risikerer du, at det bliver til noget arbejde, og du er arbejdsløs. men du har en idé om på film, at du vil få så mange penge, hvis filmen går i gang. Ja. Hvis det lykkes at finansiere. Ja. På teater, der ved du fuldstændig. Så skal jeg bare spørge, for når nu at man er så blevet ansat, får du så del af billetindtægterne på teater? Nej, det vil mindre, jeg laver. Hvis det er en meget stor scene og en meget stor kommerciel forestilling, så har jeg vist nok prøvet at få en ordning, eller hvor min agent fik en ordning, hvor jeg fik en procentdel af det, eller sådan noget. Det kan godt ske, men det er ikke så tit, du må regne med. Det er jo en underskudsforretning. Men så kan du også være skide ligeglad med, om der kommer nogle mennesker ind og ser det. Det er jo rigtigt. Det er jo nemlig det, som jeg synes er både det, altså absolut både det spændende og også det virkelig farlige ved teater. Det nogle gange er så statsstøttet, så man kan have fornemmelsen af, at det er lige meget, om det er godt eller dårligt, fordi det gør ingen forskel. Mm. Altså en lille forskel for chefen selvfølgelig. Man ønsker fulde huse, og selvfølgelig ikke, og mange teater er presset, men der er en forskel, altså penge er et kæmpe issue her, vi taler om det hele tiden, for eksempel bare nu her, der er mig. Det er et stort issue, vi taler om det hele tiden herude, og jeg synes, jeg har jo levet sådan en boble på teater, jeg slipper for at tænke så meget på de ting. Og det kan være dejligt, fordi så kan vi bare lave ren kunst, og lige hvad vi har lyst til og sådan noget. Og der er hele tiden det kommercielle, man hele tiden skal have det kommercielle for øje, når man laver film, som jeg synes har været en lille smule anstrengende. Men på den anden side, så synes jeg også, det er meget spændende, hvad folk egentlig vil have. Jeg har meget respekt for, at det er også noget, der kan rette en til, altså ligesom vil folk se det eller ej. Og på teateret, selvfølgelig vil vi gerne have solgt billetterne, men de er ikke med i forhold til, når vi laver forestillingen, så tænker man meget lidt på dem. Jeg har dem selvfølgelig i baghovedet, fordi jeg ser, om forestillingen virker, og hvis den virker på mig, så virker den vel også på de andre. Men det er ikke noget, som vi har med hele tiden på samme måde, altså, og det er jo både godt og dårligt. Altså.